Mit navn er Stefan, og jeg har i en periode på cirka et år haft virkelig ondt i mine hænder og fået konstateret karpaltunnelsyndrom. Og havde fået tid til en operation, men valgte at lige prøve at få en behandling hos Karsten. Og efter jeg har fået den behandling, så har jeg simpelthen fravalgt operationen, fordi jeg har ikke flere smerter i mine hænder. Jeg har spist smertestillende piller i flere gange om dagen i omkring et års tid, men det har jeg slet ikke brug for mere, efter jeg har fået en behandling her. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver sådan en behandling i hans problemstilling. Den sidder faktisk her. Der er mange, der vælger at blive skåret op, det vil sige, at de får et snit her. Men der er også nogen, der vælger at få en kikkertoperation, hvor de går ind og fjerner selve ringen rundt om, så der hans bevægelse bliver frit igen. Det man kan gøre, det er at gå ind og åbne det op sådan her, og faktisk give fleksibilitet i det igen. Og så plejer man faktisk at få meget svedt i hænder efterfølgende, fordi man får varmen i det. Allerede nu kan I se, at der er godt gang i hånden. Der er ikke noget farligt i det. Det tager cirka 1-2 minutter, så er behandlingen overstået. Og du slipper for operationen i de der 4-6 uger, hvor du skal efterfølgende gå, hvor du ikke må arbejde. Det kan laves lynhurtigt, men mange kender ikke til det. Derfor synes jeg, det er vigtigt at se det her.